Skulle vi ikke til at blive kærester? Ja. Ej, For min kinderægsamling. din kinderægsamling. Alle rigtige mænd har en kinderægsamling. Hvad er det for noget natterbøj? Dit gamle nattevagt på retsmedicinsk. Var der ikke noget med en psykopat og en nattevagt herinde for mange år siden? Skalperede sine ofre, knippede dem bagefter. Fuck, sygt, crazy, pervert shit. Var det ikke en ven, der slog kommissæren ihjel? Jeg som skød ham. Hvorfor tror du, Wermer er død? Jeg vil møde ham. Ham, der forsøgte at slå mine forældre ihjel, han sidder på Sankt Hans. Kære far. Herre Wermer. Fuck dig! Nattevagt, ligesom sin far. Det er jo genialt. Så mangler vi bare en morder. Hvem er du? Wermer? Og så stiller han mig det spørgsmål, enhver buddhist vil elske at få. Har du nogensinde prøvet at blive slået ihjel? Hun er blevet skalperet. Er det ikke Wermers signatur? Hvor ved du det fra? Er han sluppet ud? En copycat. Er du crazy? Ligesom din far?